Hej og velkommen til min kanal og rigtig glædelig 4. søndag i advent. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kan lave en fudge. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med her i december. Husk at like og abonnere, hvis I kan lide mine opskrifter, og lad os så komme i gang. Jeg starter med at komme alle mine ingredienser i en gryde. Det er altså fløde, smør, lys sirup og sukker. Og jeg vil sige, husk gerne at komme det i en stor gryde, fordi det kommer til at koge godt op. Så ikke en alt for lille gryde, heller en gryde, der ser alt for stor ud, fordi I får brug for det. Så er det egentlig at sætte gryden på komfuret ved middelvarme og lade den varme op til 120 grader. Man kan også vælge at varme den lidt mindre eller lidt mere op. Hvis man varmer den mindre op, så bliver den altså mere blød, og hvis man varmer den mere op, bliver den altså mere hård og fast. Min opskrift er meget livet af landevejen, men hvis I har lyst, så kan I drysse lidt salt ovenpå, eller I kan tilføje noget lakridspulver, så der kommer lidt anden smag i også. Når fudgen den har ramt de 120 grader, så slukker jeg for varmen og lader den stå i 5-10 minutter og rør lidt i den. Så hælder jeg min fudge i en form og stiller den på køl i mindst et par timer, men ellers natten over. Så skal jeg have fudgen ud i den størrelse, jeg ønsker, og her der skal jeg kanterne fra. Jeg synes ikke, de er sådan helt vildt kønne, og så går jeg og smagsprøver lidt af dem, mens jeg skærer min fudge ud. Når man har skåret sin fudge i den størrelse, man synes er passende, så kan man vælge at lade dem ligge som de er, men de er lidt klistrede, så jeg har valgt at komme i noget bagepapir eller noget mellemlægspapir. I det her tilfælde har jeg bare taget et stykke mellemlægspapir og klippet over på midten, og det passer med, at der kan være et stykke fudge inde i. Når jeg har kommet min fudge i noget bagepapir eller mellemlægspapir, så kommer jeg alt min fudge i en lufttæt beholder og opbevarer dem på køl. Og de kan altså holde sig i et par uger, hvis de bliver opbevaret korrekt. Så vil jeg igen sige tusind tak, fordi I har set med her i december, og rigtig glædelig jul og velbekomme til jer alle sammen. Husk, der kommer en nytårsopskrift mellem jul og nytår.